få et indtryk af, hvad det er, vi har gang i. Jeg kommer ind her. Der er også materialer. Så starter vi lige med at gå hen i stuen. Der har vi så stået og skåret gipsplader af. Det er faktisk det eneste sted, hvis vi kigger herhen, hvor der ikke roder og hvor der ikke ligger byggematerialer, hvor man Nicolas holder til. Og så går vi en tur ned i kælderen. Så vi kan tænde lyset her. Der er så spartlet op på begge sider. Og vi har klargjort trapperne, så vi kan støbe nye trin. Så hernede, der er så lavet sat gipsvæg op overalt. Og i går der satte vi det her træloft op. Og vi er også klar til noget lys. Der er også spartlet. Og der skulle meget gerne sættes glasvæg på her på mandag. Det er så ind til mit kontor, der er heller ikke lavet noget. Og ja, der ligger der så også lidt her, og vi har gang i en byggesav der, og sådan lidt. Fylder jo alt sammen. Ovenpå igen. Så ligger en fed grim hund. Hej Varsler. Går vi ovenpå. Her køkkenrådet vi heller ikke i. Her ovenpå. Allerede her der møder vi noget der ikke plejer at stå her. Så der har jeg lige revet dør ud. Og Charlotte! Ja? Sluk lige! Ja? Sluk! Herinde. Det bliver så vores påklædningsværelse. Der roder vi også lidt. Der er sat gipsvæg op, og vi har spartlet første gang. Der skal så nyt loft op. Det gør vi i morgen. Herinde, det er vores gamle soveværelse, eller det der er tilbage af det. Der er også spartlet over det hele. Der er sat gipsvæg op, og der bliver sat dør i på mandag. Maleren kommer i morgen og sætter glasbær op. Og ja, så har vi solskin i Danmark. Sådan ser det ud her. Og så skal vi da lige kaste et blik herind. Det er Michaelas det gamle værelse. Der er så blevet slebet gulv, og der er blevet tapetseret og malet. Og der skal jeg sætte loft op i morgen. Sådan ser det ud. Det bliver fint. Og så er der selvfølgelig Nicolas' værelse, som bliver vores kommende badeværelse. Så lidt har vi der gang i.